Hej og velkommen til Spæsionærs. I dag er jeg tændt på isfiskeri sammen med Thomas. Og planen var jo egentlig, at vi lavede sådan en stor flot film om isfiskeri, om sikkerhed på isen, om teknikker og så videre. Men det er blevet tøvejr, så det vil sige, at når I ser den her film, så er isfiskesæsonen faktisk færdig for 2021 i Danmark. Hvad mindre der sker eller en hel del. Så vi kommer til at prøve noget nyt på Spæsionærs, og det er at prøve at, simpelthen at lave en kort film. Så i dag bliver det bare hyggefiskeri, uden en masse instruktioner til, hvordan vi gør. Så se med de næste par minutter, så kan I se, hvordan dagen er gået.